endnu. Halløj! Hej! Og velkommen til Johnny Og Connie. anmelder. Yes. Og det vi skal i dag, det er, at vi skal anmelde Odens snus. Ja, Perfekte varer. Alle de unge elsker det. Vi skal prøve det. slik for de voksne. Slik for voksne. Ja. Så skal vi ikke bare... Skal vi ikke bare så gå i kom gang, i gang. altså? Så, åbn den. Okay. Åbn den, Johnny. Værsgo, Connie. Yes. Puha, det lugter af fisk og lakrids. Det lugter lidt i hvert fald. Er du klar? Ja. Så er den i. Og hvad siger du, Johnny? Skal vi give den 30 sekunder? 30 sekunder. Yes. Og så kommer vi tilbage med Yber-Bash-skalaen. Johnny, hvad siger tiden? Den er der nu. 30 sekunder. Yber-Bash-skala fra 1 til 10. Johnny her. Yber-Bash-skala. Hvad siger du? En god 6'er. Stabil 6'er. Jeg Fra tror, 1 til 10. jeg vil give den en stabil 5'er. Stabil 5'er? Det er ikke særlig slemt, det. Nej, det er okay. Ikke i forhold til det, vi plejer at tage, vel? Det er en god ting. Det er sgu lidt... Så, hey, kan du lige sætte pakken op, Johnny? Så vi har den Så her. vi har den der. Odens Vi anmelder Odens i dag. dobbeltmint. Yber-Bash. Så med 5-6 næste gang. 5-6 stykker. Og ja, Den er god. jeg tror, det var alt, vi havde for i dag. Så kig med i næste afsnit. Det bliver Yber-Bash. Yber-Bash, bro.